Simone, perché non mi piace. Ciao. Ciao. Simone, di che sono? Ciao, mi parlo. Let's go! Vinci, che mai? Oh, Helma! So, vi sto da bar? Spira, ne bar! Oh, det er fucking fedt, det her! Der skal være, når jeg bliver stor! Det er sådan afprøve, de her! Fuck, du går godt, de efter mig! Nej, du vil ikke! Stop det der! Ja. Det har jeg allerede gjort. Jamen, vi er... Nu er det snart færdigt, vi må tage to ture, og så går vi ud og går en lille tur. 5 kilometer. Og min ben, det har det rigtig dejligt, og jeg har meget ondt i den, fordi jeg skubber mig så meget. Og det larmer. Så er vi ellers bare på vej op. Hey, inden vi stopper den her video, så skal jeg lige vise jer noget helt vildt grineren. Eller, helt sjovt. Har et problem. Hvis man ikke er så god til engelsk. Fordi at når man kommer op her, som jeg gør lige om lidt, nu skal jeg stå klar sikkert til. Når man kommer op her, så kommer man op her. Og så prøv lige at se hvad der står der. Get out. Der står på alle mulige sprog. Prøv lige at tænke, hvorfor går de det der? Virkelig dansk?